Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Aachen. Vi skal i dag spille mod Rødinghausen, som ligger nummer 3 i ligaen. Et hold vi har mødt før, hvor vi tabte 4-0, sidst vi mødte dem i starten af sæsonen. Det var faktisk vores første kamp i sæsonen. Og nu skal vi møde dem igen. Og lad os da håbe på, at vi får lidt bedre resultat den her gang, end vi gjorde første gang, vi mødte dem, fordi det var ikke særlig positivt på nogen måder. Vi ligger nummer 5 i ligaen lige pt, hvilket jo er ganske udmærket, synes jeg faktisk, i forhold til de kampe, vi har spillet. Haft en god steam sådan på det seneste, sådan overall. Efter 2-1 over Rot-Weiss Essen, så tabte vi så til Borussia Mönchengladbachs anden hold. Så mødte Herken ret... hvor vi vandt 2-1, og så mødte Færl, hvor vi stod 2-2. Hvor vi faktisk var bagud 2-1 og kom tilbage, det var rigtig godt. Manuel Glovaks scorede 2 mål, og her scorede Victor Bosen og Kessel. Mod Borussia Mönchengladbach, der scorede Sjerk og Peter. Så lidt forskellige målscorer i vores kampe. Og det er jo måske meget sådan nok, at vi har de flere forskellige målscorer. I forhold til oprykningen, så jeg tror jeg, det bliver svært i den her sæson. Jeg tror ikke nødvendigvis, vi får vores oprykning. Jeg håber, vi kæmper stadig for det. Det kan jo være, at vi er heldige og kan overraske og gå hele vejen. Men der er kun én oprykningsplads at spille om. Så det bliver rigtig, rigtig svært. Det er der ingen tvivl om. Men nu må vi se. Vores hold efterhånden spiller godt sammen, og jeg synes også, at vores taktik fungerer. Og vi er på hjemmebane dag, så jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle have en sejr. Jeg ved godt, det er nummer 3. Og det er klart, at hvis vi vinder over nummer 3, så kommer det også til at se del bedre ud i ligaen. Men ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Rødinghausen stiller i hvidt, vi stiller gul, som vi plejer. Gul og sort. Rødinghausen. Okay. Det var ikke lige meningen, den skulle gå ind den der. Jeg ved ikke lige, hvordan det kunne lade sig gøre. Meget bizart mål. Nej. Nogle gange, så blev man bare træt. Så blev man bare rigtig, rigtig træt. Hold nu op, mand. Ja. Det var en elendig start, lad os bare sige det. Kom så. Der er pres på, drenge. Skal der pres på? Det er skidt, det er skidt, det er skidt. Det er rigtig skidt, det der. Ryger lige overmål. Ja. Selvmål og målmanden. Det er meget, meget skidt start. Meget skidt start. Vi ligger dog stadig nummer 5, men førstepladsen ryger jo længere og længere væk. Jo flere point, vi taber. Så. Rak, Thomas. Pokker det også. De mister bolden alt for hurtigt. Maja. Godt reddet. Stille og roligt. Mahmoud Temur. Ligger den ind over. Ej, Bosen var tæt på. Langt udspark fra målmanden. Studien, Børsing. Temur. Peter. Ligger den ud til Studien. Den kommer ind over. Glovaks. Hvor delen der. Ja. Rak hælder den lige ud til Steffen, der afslutter meget, meget sikkert for Rødinghausen. Det går ikke særlig godt det her. Det går det godt nok ikke det. Kom så, Rak. Der er straffe, sådan.
kommer til Mew. Sådan, sikkert sat ind. Sådan, nogenlunde sikkert. Så sikkert nu kan være. Det er fint nok. Wolf. Flotman. Fedt navn. Gorilla. Gorilla. Steffen. Lægger den ind over. Det sejler godt nok i det forsvar lige nu. Det sejler så meget i det forsvar. Det var da helt vildt. Sådan, godt reddet. Vi skal have lige reddet hende for. Pas nu på. Peter. Stunen. Sækker Peter. Så skal den ind. Skyd. Du er tæt på igen. Nej. Bagud 3. Det er altså også irriterende med de mål, de har fået. Alt for lidt. Nu er vi 9 point efter førstepladsen. Jeg skal nok være glad for at bare bevare vores femteplads, som det ser lige nu. Og når vi skal skifte ud. Jeg tror ikke, jeg skifter ud i midterforsvaret. Jeg ved godt, at de ikke spiller særlig godt, men... Må ikke de snart har forstået budskabet? Peter. Det er tæt på. Nej, hvor er det tæt på. Kort i åndespark. Sækker Peter, lægger den ind over. Thomas samler op. Til Mew. Ind over igen. Der er ikke nogen til at samle op der. Steffen. Hvor er det tjernet her. Kom så, pres nu, pres. Så, Thomas. Glovax. Bøsing. Stolien. Spil nu videre, kom nu. Marmot til Myre. Rak. Dækker den ind over. Blev ikke til noget. Stolien. Bøsing. Sækker Peter. Det er en over. Thomas! Sådan der. Hvor er det vigtigt, mand. Ja, vi er med nu. Ja, vi laver lidt om. Vi sætter Tamir ud. Sætter vi en angriber mere ind. Kom så. Bøsing, rak. Det er godt frem. Sejt. Rak spiller ikke en særlig god kamp. Så der Marco Müller ind i stedet for. Kai Bøsing går ud og Güler ind i stedet for. Kommer ind og være en central midtbanespiller. Angreb. Kører lidt mere offensivt nu. Det ser skidt ud. Det er skidt. Sådan, Peter. Så er det bare sted. Posen. Har Edis med. Glovak. Så er det enormt mere, drenge. Der, Peter. 3-3. Da. Hvor er det vigtigt.
Kom så, forlang mere. Stune. Så er det normalt. Nej. Jeg tager sådan en gang kig. Det er godt. Thomas. Peter. Ligger han helt over modsat. Otto Glovak, kan nå den? Det kan han. Ligger han indover. Idis. Idisi. Idrisi. Nej, hvor er det vanvittigt. Bare meget defensivt. Helt ned. Helt ned pak. Nej. Det er vanvittigt comeback, det her. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Sikkert et comeback. Starter kampen helt... Få den væk. Easy. Spil. Det blev ikke til så meget. Thomas. Gyler. Det blev ikke til så meget. Der er for sejt. Ingemann. Den ligger langt over. Det blev ikke til noget. Nej. Kom nu, koncentration, mand. Noget koncentration her sidst. Jeg skal igen 4-4. Det er så unødigt, hvis den gør det. Det gør den. Det er offside. Shit, mand. Yes. En meget, meget lige kamp, må man sige. Hvor vi vinder 4-3. Nej. Er du sindssyg, mand? Det var så vigtigt. Er du sindssyg, mand? Julian Thomasen spillede virkelig en god kamp. Du var stadig god, jeg er ligeglad med. Nå, vi får forsvaret vores 5. plads. Kun 6 point for førstepladsen. Men det er igen, det er meget, meget tæt. Og vi har snart et transfervindue og en vinterpause. Hvad det er nu med, det er ikke til at sige. Men vi holder skin på næsen, heldigvis. Tusind tak, fordi I så med. Det var et vanvittigt afsnit, det her. Sindssygt god kamp, men tak fordi I så med. Kan det godt. Hej.